Jeg hedder Helene Monsil og er væver og tekstildesigner fra Kolding Kunsthåndværkerskole, hvor jeg har lært vævning på en enkelt væv her, som bare har en tråd, der går op og ned, hvor man kan dreje sådan her. Og også en computerstyret væv, som er en anden mere avanceret væv. Jeg har specialiseret mig i væv og væveteknik fra Kolding Designskole. Inden arbejdede som dekoratør i mange år med profilering af butikker og indretning og farver osv. Og har altid gerne ville lave noget mere kreativt. Min barndom lavede jeg syede og strikkede og hæklede og lavede alt muligt. Ikke så meget væv, perlevæv måske, men ikke væv på den måde her. Jeg troede også, at jeg skulle ind og lave trykte tekstiler, altså tryk sådan, hvor det er mønstre, hvor man trykker blomster eller striber. Så fandt jeg ud af, at når man væver tekstilet, så bestemmer man jo stoffets kvalitet, så man bestemmer, om det skal være blødt, eller stift, eller hårdt, eller hvad kvalitet det skal være. Og man selv kan bestemme, hvordan trådene skal gå op og ned, så man simpelthen designer selve materialet. Og man kan jo også godt trykke mønstre oven på det her bagefter, men for mig var det at man simpelthen skaber selve stoffet, at man simpelthen, jeg troede i mange år, at det var mode, altså tøj, at der var den samme, der lavede både stoffet og klippet og syede det sammen. Så fandt jeg ud af, at der var faktisk nogen, der lavede stoffet først, og moden, det er bare nogen, der bagefter køber stoffet og klipper osv. Så det var en åbenbaring for mig, der fandt ud af, at der er nogen, der skaber stoffet, og at man simpelthen kan skabe stoffet på en væv. Det fandt jeg faktisk først ud af, da jeg gik på Kolding Designskole. Ja. Så det var fantastisk. Ja. Jamen, det er jo helt tilbage fra vikingetiden. Det er jo op ned, som den her, hvor det bare er en tråd op, en tråd ned. Det har jo altid været også i naturen, hvis man skal flette noget sammen. Så det er jo egentlig en udvidet fletteteknik, kan man sige. Og helt fra vikingetiden. Jeg er meget inspireret af vikingetiden i øvrigt, fordi de netop bruger alting og væver det i et stykke, så det passer til at bare lige lave et enkelt hul til hovedet, eller fordi det er så dyrt at væve. I vikingetiden ved jeg også, at det kunne tage 4 år at væve et sejl, når de skulle ud og sejle. Så derfor var tekstil noget af det dyreste materiale, man havde at handle med. Altså, det er klart, hvis det er helt fint tynde tråde, de først skal have ud, for eksempel det her hør. Når man prøver her på noget hør, for eksempel, der er det er sådan ligesom en gren, skal banke og have det her ud her, og herinde i den her, der er så hørgarn herinde. Og når det så bliver så hørgarn, som det jeg står med her, så skal det jo først tvindes, og så skal det væves. Så det er en lang proces. Men jeg har også en computerstyret væv herovre, som er computerstyret med den der. Og den kan kun væve, når jeg har en computer kombineret med den. Og den har 24 muligheder for at hæve og sænke en tråd. Og den kan lave meget mere avancerede mønstre, end den her kan. Den kan kun gå en tråd op og en tråd ned. Så det er sådan en anden måde, mere enkel måde. Der bruger jeg så materialer til at skabe effekt med. Så, ja. Men nu fordi der er kommet digital styring også, og man siger jo, at væven er meget tæt på computeren, fordi computeren forstår 1 eller 0. 1 eller 0, og væven den forstår også en tråd op eller en tråd ned. Så det er alle de der pixels, man tegner mønstrene i på en væv, det er jo meget simulært, og ligner meget måden en computer er bygget op på. Ja. Så der er mange, der tegner pixelmønstre. Altså, der er en pixel, så er det en tråd op, og det er en hvid, så er det en tråd ned. Ikke? Så det er meget nemt at oversætte de der. Når mønstrene er på computervæven, så er det jo pixelmønstre. Det syner meget gammeldags og så videre, men det er jo noget, folk godt kan lide, og også man tager meget med ind i undervisning også, at folk er nødt til at komme ned i deres krop og ud af deres hoved og ned i deres krop og bruge deres hænder for at kunne bruge hovedet igen. Ikke? Altså det er jo, man har det også med i undervisning for børn og så videre, sådan at børn ligesom lærer at finde ro og lærer at fordybe sig i ting. Så der er meget sådan noget craft-psykologi og den slags, ikke? Ja. Man har det simpelthen så godt, når man sidder og væver her. Det bare kører i flow, og man sidder kun og tænker, om tråden skal op eller ned, eller op eller ned. Det er sådan en hel meditation faktisk, ikke? Meget meditativ tilstand, man kommer i at flow, og jeg får utrolig mange idéer, når jeg væver.